Og det er de samme to hold, som for bare 5 dage siden på denne bane spillede 1-0 til Nottingham som sagt i semifinalen i Liga-pokalturneringen. Men her gælder det 16-delsfinalen i den store pokalturnering, FA-pokalturneringen. John McGovern, nummer 4 for Nottingham Forest, der spiller i sine egne dragter, røde trøjer og hvide bukser. Liverpool har for lejligheden måtte skifte til hvide trøjer, sorte bukser. Og 2 her, Phil Neal, Liverpool i absolut stærkeste opstilling, og spillede med det samme hold i en snes kampe. Liverpool spillede i tirsdags meget forsigtigt nedefra for at lokke Nottingham Forest frem på banen og få et så godt resultat som muligt. Det er sådan, så i semifinalen i Liga-pokalturneringen spilles der 2 kampe både ude og hjemme, og Liverpool ville have et så godt resultat som muligt før returkampen den 12. februar. Men her i FA-pokalturneringen, der er det knald eller fald. Det er en afgørelse, der skal falde i dag. Selvfølgelig skulle kampen blive uafgjort, spilles der ny kamp på tirsdag. Men vi vil nok se Liverpool i en noget mere offensiv rolle end i tirsdag. Nummer 3, Alan Kennedy. Nummer 7 hos Nottingham Forest, Martin O'Neill. Nottingham Forest er uden Charlie George. Han har simpelthen ikke været medlem længe nok i klubben til at kunne være med i pokalkamp. Og de er uden Dan Bowles. Manager Brian Clough mener ikke, at han er hård nok til en så stor opgave som den her. Ray Kennedy. Og tilbage til målmand Peter Shilton. Shilton altså på mål for Nottingham Forest. De bagerste forsvarer, nummer 2 Anderson, nummer 5 Larry Lloyd, nummer 6 David Needham, der er heller ikke blevet plads til Kenny Burns i dag, og nummer 3 Frank Gray. På midtbanen nummer 7 Martin O'Neill, nummer 4 John McGovern, nummer 8 Ian Bowyer og nummer 11 John Robertson. Og så fremme nummer 9 Birtles og nummer 10 Francis. Liverpool har på mål, som sagt, Ray Clemens. Her er det nummer 4, anføreren Phil Thompson. I midterforsvaret sammen med nummer 6, Allan Hansen, og de 2 bakker er nummer 2, Phil Neal, og nummer 3, Alan Kennedy. Også her 4 mand på midtbanen, nummer 8, Jimmy Case, nummer 10, McDermott, nummer 5, Ray Kennedy, og nummer 11, Graham Souness. Og så fremme nummer 7, Kenny Dalglish, og nummer 9, David Johnson. Anfører Phil Thompson med nummer 4. Kenny Dalglish. Frisparket skal tages op. Nummer 8 her hos Nottingham Forest, Ian Bowyer, der ellers har mistet sin plads i venstre siden af midtbanen til Dan Bowles. Nummer 10, Terry McDermott hos Liverpool. Prøv at se banen. Det bliver meget hurtigt til et mudderbad for spillerne. Det er ikke meget græs der på den. Den er dog blevet trumlet siden kampen i tirsdags, som blev afviklet under mildest talt forfærdelige baneforhold. Foreløbig er den jævn nok, men den er blød i overfladen og bliver hurtigt trådt op af spillernes støvleknopper. Lloyd, nummer 5. 5 gammel Liverpool-spiller i øvrigt. Robertson. Frank Gray her med nummer 3. Kenny Dalglish. Frispark imod Dalglish af McGovern. Dommer i kampen hedder Clive White. Der er 5 minutter, er der spillet. McDermott sparker frisparket nummer 10. Og Phil Neal var med frem og skød. Og frispark til leveringer frem. Der ligger Johnson sammen med Viv Anderson.
Dermot har søgt ind på midten. Og en flot redning af Shilton på Johnsons skud. Dermot. Og millimeter fra Souness bragt Liverpool foran. God start for Liverpool. Klart mere i offensiven, end de var i tirsdag. Johnson fik chancen, da han valgte at gå ind i feltet så hurtigt som muligt, så Viv Anderson ikke kunne komme til at takle ham uden at have risikoen for at begå straffespark. Typisk situation for David Johnson. Dalglish har det på samme måde. McGovern. Allan Hansen, nummer 6. Bill Neal. Og Jimmy Case her, nummer 8. Larry Lloyd. Han havde en 4-5 fantastiske redninger af Peter Shilton i tirsdags. Det er jo fortjent efter referaterne at dømme, at Nottingham Forest vandt den kamp. Men det var ikke mindst takket af Shiltons målmandsspil. Ja, Burton sluger på den mindste chance op i Nottingham Forest angreb. Første hjørnespark her til Nottingham Forest efter 8 minutter. Ja, Lloyd med nummer 5 helt ude til højre i billedet, som regel med frem til hjørnespark. Det er i luften. Og udmærket forsøg af Martin O'Neill, nummer 7. Det tegner til at kunne blive en underholdende sag, den her. Det her er spillet, de spillede i tirsdags Liverpool. Forsøger at lokke Nottingham. Spiller frem og angribe sig, for så at slå kontra. Lykkedes ganske godt i flere perioder af den kamp. Frispark af Viv Anderson mod David Johnson. Souness. Ray Kennedy. Allan Hansen. Slagordet "Come on i red", "Come on i røde", det er det samme for både Nottinghams og Liverpools tilhængere. Der er vel omkring en 40.000 tilskuere, vil jeg gætte på her. I så fald sæsonrekord. Bowie er nummer 8. Dermot. Ray Kennedy. Johnson. Trevor Francis, der var nede og samle op på midtbanen. Og det var Allan Kennedy, der fik taklet Viv Anderson. Der er 9 af dem er landsholdsspillere.
Neil. Frispark. Og han bliver hægtet af Ian Bowyer. Efter taklingen har været der. Og I kender det. Der er et blæs i luften. Spørgsmålet er, om den har været inde. Linjevogteren har vinket, men jeg tror, det er for frispark imod Chilton, ja. Det sidder faktisk for en gang skyld ikke midt på banen, men lige nøjagtigt ud på baglinjen, og set herfra var bolden ikke over stregen. For nogle andre omstændigheder var der frispark til Chilton for inden. Dalglish. Frank Gray. Se Robertson som sædvanlig nede og samle op. Hurdle. Klart frispark. Mod David Johnson. Og jeg tror, det begge støvlerne af ham. Det kunne jo egentlig godt give advarslen, men spørgsmålet er, hvor bevidst den forseelse var. Det har jeg godt nok aldrig set før i en fodboldkamp. Men fodboldstøvler er nu altså også blevet meget, meget blødere i dag. Det er nærmest en slags handskeskin. Han bliver sendt udenfor og smører sin støvle på, David Johnson. Og den er til synligheden måske også trådt i stykker, nej. Korrekt af dommeren, fordi det sænker bare hele forestillingen, hvis han skal lægge og snøre den inde på banen. Også i noget blødt skidt, som en moderne fodboldstøvle er syd af. Bolden er i øjeblikket nede hos Ray Clemens, der trækker rundt ude i kanten af sit straffesparksfelt for at trække lidt på tiden, så man kan få Johnson med. Så svinges han til at sparke. Thompson. Og her er Johnson med igen. O'Neill. Meget solid og påpasselig nummer 6, Allan Hansen hos Liverpool. Fremtidens mand, siger man i skotsk landsholdssammenhæng. Nottingham Forest endnu længere frem på banen. Her angribes der helt heroppe ved straffesparksfelt. Og så slå kontra med en enkelt aflevering via midtbanen. Dermed.
Farligt spil. Helt klart farligt spil. Og i første omgang, og så var Frank Gray ude med en støvle, og også en af Liverpool-spillere var ude med et ekstra spark. Advarsel kommer der i hvert fald her til Nottingham Forest anfører John McGovern. Og også til Jimmy Case for at sparke ud efter Frank Gray. Ikke så godt, at en anfører ikke kan tøjle sit temperament. Advarslen helt korrekt. Dalglish. Francis. Og Alan Kennedy. Anderson. Ja, så har bolden været over siden. Der er spillet små 20 minutter, stadig 0-0. Nottingham Forest i rødt, Liverpool i hvidt. Frispark. Ikke dømt. O'Neill. Ja, det er smart, det der Birtles. Govan. Lloyd. Francis, nummer 10. Foreløbig har Liverpool været den dominerende part. Her var det faktisk første gang, man oplevede et virkelig hårdt tryk fra Nottingham Forest. Frispark imod Johnson. Denne gang var det Needham. Dalglish. Frispark lige på kanten af straffesparkfeltet.
Igen Larry Lloyd ind i feltet. Robertson kan lægge en uhyre præcis aflevering med sit venstre ben. Anderson. Så ligger Dalglish alene, og McDermott med på midten. Der kommer McDermott. Nej, det er Johnson. Og det er McDermott. Sort uheld for David Johnson. Perfekt aflevering fra Dalglish. Så det lynhurtige kontrastød fra Liverpool. Det er netop det, de lurer på at få Nottingham frem, så de kan komme med disse hurtige modstød. McDermott. Og Jørgens spark. Johnson i luften sammen med Shilton. Souness. Kennedy. Og det var Alan Kennedy. Ferdus. Har et kolossalt arbejdsområde nummer 10 her. McDermott for et øjeblik siden op og angribe sammen med Johnson. Og nu bagerste mand ved at samle op. Case. Alan Kennedy. Dalglish. Sammen med Needham. Kennedy. Ja, 4 minutters hårdt pres har det været her mod Shiltons mål, og heldet var med ham, da Johnson ramte indersiden af målstolpen. Det tales virkelig helt seriøst i Liverpool om en Nottingham-forbandelse. Liverpool har ikke været i stand til at besejre Nottingham i de sidste 10 kampe. De har mødtes. Frispark af Ray Kennedy mod McGovern. Needham. O'Neill. McGovern. Og så helt ud til Robertson. Og vinket for offside inde på midten. Stadig lidt problemer med Johnson. Støvler. Neil. Offside.
kommer Johnson. Og Shilton. Frispark er der fløjtet for Phil Shilton. En af de situationer, hvor Liverpool er ganske farlige, når Bill Neal rykker med frem og stikker en aflevering frem til McDermott. Lynhurtigt rykker ind i det tomme rum mellem midterforsvaret og venstre bak. McDermott, der gjorde dommeren opmærksom på, at fotograferne sad lige tæt nok inde på banen. Sparkede faktisk til en af deres kasser. Frispark. Jo, klart frispark af Lloyd. Vi har passeret den halve time, godt og vel. Stadig 0-0. Liverpool så absolut den dominerende part indtil nu. Og også med største tilbud. Johnson skud på stolpen. Neal. Kennedy. Og Shilton. Og Dalglish. Og 1-0. Et kæmpe drop af Peter Shilton. Kennedy var oppe og presse ham, og så tabte han bolden. Og her lige bag det samme mål står Liverpools tilhængere. Det er de vel ikke i tvivl om. 1-0 til Liverpool efter 32 minutters spil. Et stort drop af Shilton, sådan som han har haft nogle stykker i denne sæson. Målscorer Dalglish, hans sæsonmål nummer 12. Undskyld. 15 var det faktisk. Absolut fortjent, at Liverpool er foran. Har haft det meste spil, det mest organiserede spil. Har presset Forrest forsvar. Frispark. Og nu skal Nottingham for alvor frem på banen. Der er ingen returkamp for ligger håb på her. Frispark af Anderson op og ride på ryggen af Ray Kennedy.
Jimmy Case. Dermot. Så vælger hjørnesparket. Liverpools tredje. Nottingham har et enkelt. Her kommer fra offside, Dalglish. Anderson. Det er nærmest sådan en rugbykamp, det er. Der er Johnson og Dalglish med på midten. Han kommer der. Han glider lige, som han skal til at sætte hovedet på bolden, Dalglish. Ellers en perfekt aflevering fra Johnson. Godt samarbejde, de to har fået i stand i denne sæson. 33 mål har de scoret til sammen i liga- og pokalsammenhæng. Advarsel til Larry Lloyd. Det gik et godt frispark lige foran dommeren. Kampens tredje advarsel. Så kommer advarsel til Johnson for frispark mod McGovern. Ja, det var Souness, der fik advarsel nummer 11. Der er foreløbig 4 spillere, der har risikoen hængende over hovedet, hvis de begår større forseelser i resten af kampen, at kunne blive vist bort. Nummer 8, Jimmy Case, og nummer 11, Souness hos Liverpool. Og McGovern her, og Larry Lloyd, nummer 5, netop de to, der er i billedet hos Nottingham Forest. Det er absolut et handicap for i hvert fald en spiller som Lloyd, der ofte er sidste skanse. Elegant forsvarsspiller Allan Hansen. Ray Kennedy.
de har det for let her i Liverpools forsvar. De er ikke presset nok, når de forsøger at trække tempoet ned. Burdus har ikke fået meget plads indtil nu. Nøjet. Johnson i offside-position i øjeblikket. McDermott kommer. Man er nødt til at gå selv her, Case. Fordi Johnson var offside ude på højre fløjen. Burdus. Gray. Dalglish selvfølgelig med på midten. Og også Neil. Liverpool ligger hele tiden med Johnson og Dalglish lurerne oppe ved offside-grænsen. Helt oppe, tæt på Nottinghams forsvarere. Det giver muligheder for hurtige modangreb. Jimmy Case nummer 8. Kennedy. Herlige detaljer her. Et flot førstegangsskud af Kennedy. Og en redning i topklasse af Shilton. Linjevogteren har markeret for et eller andet herude, om det er noget, der Dalglish har sagt til ham, eller om det er noget, der er kommet ind på banen. Det er Liverpool-tilhængere, der sidder heroppe bag linjevogteren i den side. Neil nummer 7. Bowyer nummer 8. Burdus. Se, Alan Kennedy skygger Burdus hele tiden. Allan Hansen, undskyld. Kun halvanden minuts tid tilbage af første halvleg, så Liverpool har masser af tid. Et kolossalt stort rygstød at kunne gå til pausen med en føring på 1-0. Fortjent føring, som første halvleg har formet sig.
Liverpool, der har haft chancerne af betydning i denne halvleg. Det var lynhurtigt. Liverpool spreder sig ud, så de bruger hele banens bredde for korte afleveringer, mens spillerne løber i position. Bliver altså angrebet af Case alene med Shilton. Og millimeter udenom stolpen. Jimmy Case, der lynhurtigt opfangede situationen. Hurtig tackling på nøjagtigt det rigtige tidspunkt, og så frit løb med Shilton, der gik, skal det indrømmes, godt ud og dækkede sit mål. Det var chancer i stil med dem, Liverpool brændte en 3-4 af i Liga-pokalkampen i tirsdags. Allan Hansen i kamp med Trevor Francis. Burdus. Frank Gray. Ja, der må være frispark. Bolden er godt nok spillet, men benene låses også. Sidste chance nu vel for Nottingham Forest at få pyntet. Spillet 1 minut over normaltiden. Ja, han vil have 4 mand i muropdækningen, åbenbart, Ray Clemens. Han står faktisk stille og roligt og spiller sig til den plads på landsholdet, som han og Shilton konkurrerer om. Shiltons drop til det første mål, eller til Liverpools eneste mål, og absolut have givet et par vældig sorte mærker i landstræner Ron Greenwoods bog. Det vil slet ikke køre for Nottingham. Offside. Der er ikke fløjtet. O'Neill. Souness. Case. Spørgsmål om ikke det gule kort kommer til Phil Thompson. Det gør det. Kampens 5. advarsel. Og har spillet 48 minutter nu i første halvleg. Scotland. O'Neill. Der er faktisk spillet 4 minutter over tiden, og først der
lyder det afsluttende fløjt fra dommer White. Fortjent føring til Liverpool på 1-0 på mål af Dalglish. Og hovedpersonen var vel nok i højere grad denne her Peter Shilton, der tabte en bold lige ned fra fødderne af målscorer Dalglish til venstre i billedet. 1-0 til Liverpool ved pausen. Vi vender tilbage til City Ground, når anden halvleg skal i gang. Hurdles og ikke kontrol over bolden, ellers havde der været frit løb for ham selv og Francis. Ingen udskiftninger hos Liverpool, naturligt nok. På udskiftningsbænken sidder David Fairclough, som er absolut en værdifuld 12. mand at have siddende, hvis noget skal afgøres i en pokalkamp. Det har han gjort utallige gange. Så der er Birtles. Har kun Alan Kennedy foran sig. Robertson. Og Clemens skal have frispark og skubbet fra nummer 7 O'Neill. Han kom helt skævt ned, da han var i kamp med Birtles. Liverpools manager Bob Paisley. Pudsigt nok, da Liverpool og Nottingham Forest senest mødtes i en pokalkamp her på Nottingham Forest-banen. Det er så langt tilbage som i 1949 scorede Bob Paisley Liverpools udlignende mål til 2-2, da der manglede bare 1 minut. Og Liverpool gik hen og vandt returkampen med 4-0. Ved siden af Paisley, de kan ikke se ham i øjeblikket, sidder Joe Fagan, som er træner. Han havde scoret til 1-2 for Liverpool i den samme kamp. Viser lidt om, hvordan Liverpool holder på sine folk igennem mange, mange år. Paisley var jo i mange år hjælpetræner og hjælpemanager for Bill Shankly, indtil han selv overtog roret i 1974. Phil Thompson på benene igen. Og en god start i hvert fald for Nottingham Forest. Johnson. Der er Fish med på midt. Solis. Govan. Hurdles. Robertson. Udenom Neil. Så Dalglish og Burns. Og Shilton var ude og sparke bolden over sidelinjen. Jeg tror ikke engang, han nåede med i fjernsynspillet. Burns, der har afløst Lloyd, har jo selv netop overstået 2 kampes karantæne for advarsler. Det er tæt på, at den samme skæbne nu overgår Lloyd. Neil. Solis.
det officielle tilskuertal 33.300, og det er sæsonrekord. Den næstbedste var i tirsdags, hvor der var 32.000, også mod Liverpool. Del. Offside. Lige skiftet videovogter Taylor med det røde flag. Alan Kennedy. Som sædvanlig nu hyrer på passelig venstre bak. Der er ikke mange, der kommer til at løbe op hjørner med ham ude i venstre side. Frisparket fik i første omgang. Fordelen, som ikke var nogen fordel, så lidt sent kom, så fløjtet på frisparket. Johnson er med at komme imellem. Farlig tilbagelægning fra Bauer. Hodgson. Nottingham Forest forsøger at få skruet tempoet i vejret, som om de ikke rigtig magter det i øjeblikket. Der var nede og hætte væk. Kennedy. Og Nedam er med fremme. Uden held nu mangler han til gengæld bagud.
Harry Burtons forsøger stadigvæk at arbejde sig ind i spillet. Har været alt for lidt med i Nottingham Forest-spillet i første halvleg. Anderson, som slet ikke i dag har haft mulighed for at støtte sit angreb, sådan som han kan lide at gøre det, har nok at gøre i det bagerste forsvar. McGovern. Kennedy. Fløjtet var inden for sig mod Johnson. Robertson udenom Neil. Det er en lusket lille aflevering, der kommer der. Og ikke engang en halv meter at trække sig fri på, alligevel lykkes det for Johnson at få smækket bolden, eller for Robertson at få smækket bolden ind mod midten. Robertson igen. Kate. McDermott sammen med McGovern. Ja, McDermott fortsatte og pressede Shilton til at sparke bolden over sidelinjen. Og han igen. Kennedy. Place offside. Burns. Gray. Langsomt det her opspil. Anderson for en gang skyld med fremme. Og klogt nok af Allan Hansen at sparke bolden over en baglinje. Havde modspillere omkring sig. Trevor Francis er trukket ud for at sparke hjørnesparket. Og Clement ligger det i luften. I modsætning til landsholdskollega Shiltons situation af samme art i første halvleg. Mere kampiver og kampånd over Nottingham Forest i denne halvleg. Takler overalt på banen i øjeblikket. En ting, man manglede hos dem i første halvleg. Generer Liverpools opspil i at fungere. Første kvarter af anden halvleg er spillet. Stadig 1-0 til Liverpool. Og målet er Dalglish efter 32 minutter spillet i første halvleg. Johnson. Case. Mehl. Bolden har været over sidelinjen.
Dalglish forfølger Needham. Francis. Der vist en advarsel til Allan Hansen. Kampens 6. advarsel. Så begge to i Liverpools midterforsvar, Allan Hansen og Phil Thompson, fået advarsel. Desuden hos Liverpool Jimmy Case nummer 8 og Graham Souness nummer 11. Nottingham Forest, Larry Lloyd, som nu ikke er med mere, og anfører McGovern. Offside. Vi kan høre på publikum, at der vist ikke var ret mange andre end den her linjevogter, Mr. Hall, som man der kunne se den offside. Det er så også Phil Thompson, som står inde på midten med bolden der. Forhindret offside. Dalglish offside. Robertson her, der Burtis var det, prøvede at takle Alan Kennedy. Francis. McGovern. Needham. Nogle kombinationer her hos Nottingham. Klart bedre hold Nottingham Forest her i anden halvleg. Hvad? Til Needham, der med klædet var ved at udpassere Clement. Dalglish. Kennedy. Og Johnson. Offside for inden.
været med i offensiven, Will Anderson. Og får også hjørnespark. 3 hjørnespark til Nottingham Forest i de første 22 minutter af anden halvleg. Et enkelt til Liverpool. Taler lidt om det pres Nottingham Forest har indledt anden halvleg med. Burns i luften. Det er hvordan Nottingham Forest er svunget i offensiven. Kan de bagslag. Forløbig dominerer de. Burns. For inden har linjevogteren her markeret for frispark. Situation, dommeren ikke selv havde set, men rettede sig efter linjevogterens vurdering. Gør meget i engelsk fodbold. Næsten hele Nottinghams hold fremme i straffesparkfeltet. Francis Barker. Robertson. Okay. Niels Case. Dermot. Johnson overlader bolden til Souness. Ærlig skud fra Souness, og igen en god redning af Shilton. Han har faktisk kun lavet en fejl, Shilton, men det er også det, der er skyld i, at Forest er bagud. Der er åbenbart lidt problemer med de håndled. McDermott nummer 10. Han har taget hårdt arbejde med hele tiden. Søgende positioner har han igen. Neil, der er med fremme, og Shilton. Johnson og Kajt. Er fejl uden at være det. Der er fløjtet for straffespark inden scoringen. Straffespark mod Kenny Dalglish. Jeg synes korrekt. Needham fiskede hans ben, da han forsøgte at trække sig fri. Og scoringen tæller naturligvis ikke, når der var fløjtet for inden. Det er formentlig McDermott, der skal skyde straffesparket. Det har tidligere været Finn Neal, men han har brændt en enkelt gang i denne sæson, og så er det blevet McDermott, der scoret på 2 straffespark indtil nu i denne sæson. Og denne gang over for en landsholdsmålmand, Peter Shilton, som er kendt for at være reaktionshurtig inde på selve målstregen. Til gengæld måske lidt svagheder, når han går ud af sit mål. McDermott mod Shilton. Og 2-0 til Liverpool. Terry McDermott efter
27 minutter i anden halvleg, og den tror jeg ikke, Liverpool sætter til. Bør de ikke gøre. Sæsonmål nummer 11, McDermott. Det er altså det tredje på straffespark. Hans anden mål i pokalsammenhæng i øvrigt. 9 andre er scoret i ligaen. Robertson. Kennedy. Utrolige kræfter, han har, McDermott. Energi har han, og kondition til at have den. Andersen. Offside for inden, inde på midten mod Hurdles. Det kan han være glad for, Andersen. Har slet ikke haft hold på sine afleveringer i dag. Det er Liverpools tilhængere oppe over Ray Clemens. Har det dejligt. Hurtig revanche at få efter 5 dage. Offside. Klogt dirigeret af Bill Thompson. Næsten perfekt Liverpools bagerste forsvar. Også fordi midtbanespillerne får generet modstanderne så meget, så afleveringerne bliver unøjagtige, gør det lettere for bagerste forsvar at træve angrebene op. Det vil være klammeri her mellem O'Neill og McDermott. De kom hertil, Liverpools tilhængere, i sidste halve time før kampen under politiledsagelse, gående i gåsegang fra stationen, som ligger 6 minutters gang mere fra stadion. Det får overhovedet ikke lov at rører sig i byen på anden måde. Konflikt.
travlt nu, Nottingham. 13 minutter er der tilbage. Bagud 0-2. Fortjent bagud, men det har absolut været et langt bedre Nottingham-hold, vi har set i anden halvleg. Og stadigvæk Liverpool med det mest organiserede opspil. Offside. Det første skud, han har fået afleveret mod Ray Clemens mål, uden at sætte Clemens på den helt store prøve. Brugte det meste af sin tid til at samle bold op, Ray Clemens. Bowie under mål. Neil har udført et stort arbejde på Nottinghams midtbane. Det er ikke mere end godt og vel en uges tid siden, han var ved at blive solgt i en byttehandel til Coventry, og jeg tror, at han er på salgslisten. Det er ikke rigtigt, men kan forestille sig, at Nottingham Forest har råd til at undvære hans arbejdskraft på midtbanen. Burns. Fri op midt. Prøv at se, hvor ujævn banen efterhånden er blevet af de mange støvletræk. Opspringer også en gang. Frispark med German. Og for at vide, at han har en stor karriere for sig i skuespillersammenhæng, tror jeg, det er Ian Bowie, jeg fortæller ham. Og det er simpelthen også Nottingham Forest, der får frisparket. For stempling for inden, så. O'Neill. Og så se det hurtige kontraangreb her. Ja, der er hullet aflevering bare for hård. Kenny Dalglish stod og ventede på, at afleveringen skulle falde, ellers havde han lavet fejl. Men afleveringen fra Kennedy for hård. Dalglish og Needham. Way. Neil. Birtles.
faktisk spillet pokalfinale, Alan Kennedy her. Netop imod det hold, han spiller for nu. Liverpool 1974. Spillet for Newcastle. I øvrigt også McDermott. De to var med til at blive besejret 3-0 af Liverpool den seneste gang Liverpool har vundet denne pokalturnering. Som de nu er godt på vej til at kvalificere sig til kvartfinalen. Og 8. delsfinalen. Case. Minutter mangler vi. 2-0 til Liverpool. Der skal han have frispark. Chilton. Vi kan gå med ham og genere ham. Man vælter ham. Johnson. Vi ser adskillige Nottingham Forest tilhængere nu på vej til at forlade City Ground. Så dette slag i FA-pokalturneringen er tabt. Så er det på frispark til Nottingham Forest. Og så er der jo altså mulighed for at vinde slaget i semifinalen i Ligapokalen, som jo Nottingham Forest har vundet 2 gange i træk. Og kan skabe rekord ved at vinde 3. gang i træk. Dalglish har kun Needham foran sig. McDermott. Offside. Liverpool er jo bookmakernes favorit til at vinde denne pokalturnering. Arsenal næst favorit. O'Neill igen. Fløjtet. Robertson, der er ikke noget på plads. Inden Liverpools forsvar var gået frem. Johnson offside. Tre minutter endnu skal Liverpool holde føringen for at gå videre til 8-delsfinalen. Det skulle være en overkommelig opgave. Denne gang var han ikke offside, Johnson. Men der er Chilton vågen.
fra Burns til Francis, alene med Clemens. Og det vil jeg faktisk mest tilskrive den ujævne bane. Helt forkert opspring fik en ellers trillende bold. Og derfor så det ud som et håbløst skud af Francis. Han er undskyldt, synes jeg. De få chancer, Nottingham Forest har fået præstere i kampen. Minut igen på midtur. Andersen. Og hovedstød fra Needham, som Clemens, selvom han ikke har haft noget videre at lave, alligevel var i stand til at nå helt op under overliggeren og hente. Og så skal han skyde nu. Sort uheld. Man kunne næsten have ondt. Denne spiller, som jeg i hvert fald vil give prædikatet kampens store spiller. Også at score på andet end straffespark for Liverpool. Kæmpe arbejde har han udført. Hele tiden har han været i position. Hele tiden forsøgt at skabe noget fra Liverpools midtbane. Også været med nede i det bagerste forsvar og hjælpe til. Nogenlunde tilsvarende rolle, synes jeg, O'Neill hos Nottingham Forest har spillet. Offside. Og hermed er så Liverpools såkaldte Nottingham-forbindelse overstået til triumfen hos Liverpools tilhængere. En fortjent sejr på 2-0, og Liverpool videre til 8. Og Liverpool har altså chancen for at gøre det umulige på et tidspunkt. Det såkaldte treble-mesterskab, hvor de er favorit i øjeblikket. Ligapokal, hvor de har chancen for at komme i finalen og også vinde den. Og de lever altså stadig i FA-pokalturneringen og kan vinde den. Men det er en snak, der ordnes senere hen. To vinder forlader samme banen, den ene med succes, den anden med fiasko. 2-0 til Liverpool over Nottingham Forest.